nummer 30 her, han kører 941. Jamen, så er Janne. Hej. Ja. Og så kommer Gerd Bort, som har våben her i Kandang. Det var så 8-14.
Og så kommer Jannik Mertz. Har du gjort han 8-10? Willy Kumbus på hans tansk. Han er 9-64. Det han er 8-62 som bedste. Han er tredje bedste tid nu. Tredje bedste tid. Thank you.